Jeg hedder Maj, jeg er 38 år, og jeg er pædagog. Og så har jeg for nylig stiftet bekendtskab med det her Minecraft, som virkelig er en udfordring for sådan en som mig, men som det viser sig kan indebære rigtig mange sjove og lærerige timer. Hej, jeg hedder Alex, og jeg er IT-nørd, og jeg er Minecraft-nørd. Jeg har spillet Minecraft i næsten 5 år nu. Minecraft er jo meget, meget stort spil, og man kan bruge det til mange ting. Farvemæssigt og udviklingsmæssigt. Men Minecraft, det skal stadig blive et spil. Hej, jeg hedder Maj-Britt. Jeg er 41 år gammel og lærer. Så er jeg singlemor til 4 dejlige børn på 8, 10, 14 og 16 år. Så jeg er verdensmester i logistik, organisation og i at fylde tidslommer ud. På Minecraft der er jeg fuldstændig på udebane, men jeg har 3 gode lærermestre i hvert fald, som synes det er hyggeligt, at jeg er nysgerrig og legende og gerne vil prøve at finde ud af det. Der var engang en pige, der hed Katrine. Hun var glad. Hun var nemlig flyttet fra sit barndomshjem på landet ind til den store by. Nu mange år senere sidder hun i sin lejlighed på Nørrebro og skal lave en præsentation af sig selv. Hun har verdens bedste job i den kongelige danske folkeskole, og hun laver workshops i, hvordan man kan bruge IT i undervisningen, og har sådan cirka 100 andre små projekter. Og så er hun begyndt på en kandidat i IT-didaktisk design, så hun er sådan set stadigvæk glad. Se, det var et rigtigt eventyr. Jeg har i den grad fået udvidet min horisont. Minecraft det har tvunget mig til at gå nye veje. Gå ud på områder, hvor jeg ikke føler mig tryg, og hvor jeg faktisk ikke rigtig ved, hvad jeg laver. Jeg har kastet mig ud i det sammen med min 8-årige datter, og det har været rigtig sjovt at lære i et fællesskab sammen med hende. Vi har kunnet bidrage med rigtig mange forskellige indgangsvinkler og viden. Hun indtager tingene på en helt anden måde, end jeg gør. Og det er noget af det, jeg vil udforske yderligere i det kommende forløb. Studier viser, at unges brug af medier uden for skolen er langt mere avanceret end det, de bruger i skolen. Bemærkelsesværdigt taget betragtning af, hvilken betydning evnen til at anvende medierne har og menes at få i fremtiden. Men kan vi bare overføre et Minecraft-spillerens læring i det uformelle læringsrum direkte til det formelle læringsrum, f.eks. skolen? Hvad sker der med læring, motivationen, glæden ved spillet, når der ændres kontekst? I det vi har arbejdet med, har der været et tilbagevendende spørgsmål. Nemlig et spørgsmål om, hvad der sker, når vi bruger børnenes leg i en institutionaliseret læringssammenhæng. Vi synes, der er en tendens i retning af, at lege og lystbetonede aktiviteter kun kan få plads, hvis det kan bevises, at de har en effekt på den mere formelle del af læringen. Derfor vil vi gerne stille spørgsmålet, om legen skal spændes for læringens vogn. Gør vi vold på legens lystbetonede og frie karakter ved at inddrage legens domæne i en læringssammenhæng?